YouTube, i dag så er vi inde på Hypixel, og vi har lavet vores egen kanal, mig og Guldmand. Ja. Ja, så det er rigtig nice. Og velkommen til kanalen, hvis I ser den her video. Ja. Og i dag det skal kan godt vi være, spille... det er der laver de fleste videoer, fordi... Han har ikke noget til at optage med, så... Men alligevel. Ja. Og det her, det er sådan en PvP-serie på en måde. Nej, hvordan kan man sige det? Jo, vi kan godt sige, det er på en måde en PvP-serie, men ikke lige den her video, det er ikke lige en PvP. Nej, altså vi vil gerne lave en PvP-kanal og underholde folk og sådan noget ting. Ja, vi vil faktisk hellere PvP, men lige her den første video, der går vi det her. Og skriv, hvis I gerne vil have Kids PvP eller Kissen. Men vi vil måske tage Kid PvP. Så ja. Og hvis alle jer, der ser med til den her video, går ind og joiner Dragekast, der spiller vi nemlig. Ja, og ja. Vi skal til at købe drage herinde, så ja. Ja, nemlig. Nå, går du i gang med game? Nå, ja. Og i dag skal vi spille Farm Hunt. Nå, ja. Og så måske nogle Skywars eller et andet. Hvorfor kom jeg ikke med, som der lige gør? Skal vi tage... Animal. Ja. Vi skal nok sige, hvad det her går ud på. Sådan. Hunter, det er sådan, hvor de skal dræbe os og finde os. Og Animal, der skal vi gemme os, og så er vi dyr, og så kan man skifte, og så kan man lave poop. Ja. Jeg ved ikke, hvor lang den her video er, men jeg glemte at sætte timer på. Wow. Hvorfor har jeg glemt at sætte timer på? Ja. Jeg blev animeret. Det gjorde jeg også. Jeg er en gris. Jeg er en ko. Hunden hedder det. Nå, er det dig, der hopper? Nej. Ja. Og ja, med den her stik, der kan man blive et andet dyr, hvis man højreklikker. Man har en poop. Kommer du ind i stallen? Og man kan lave poop. Og ja. Fordi der ikke er nye hunters lige nu, så ja. Kommer du ind i stallen? Ja, jeg er en hund nu. Ja, er det... Prøv lige at hoppe. Jeg er en hest. Nå, der er du. Ja. Ja. Vi skal blive til en kat, Lille. Ja. Der er ikke noget ocelot herinde. Ja. Først, ja, så der kan man kan lave poop. Vi ligger der noget slot her. Hvor er du henne? Der. Okay, kom med til mig. De er allerede kommet på banen, så ja. Ja, der er noget slot herinde. Ocelot. Og hvis I ikke ved, hvad en ocelot er, så er det altså en kat. Stan, skynd dig. Ja. Og vi har et mega godt gemmested, hvor vi laver bare poop og det hele. Og det er lige her. Ja. Man kan lave poop og ja, alt det. Så er det rigtig nice. Og ja. Hvis og Christoffer kommer måske til at optage, som det hedder, Guldmand i Minecraft. Han kommer måske til at optage på et tidspunkt. Ej, der kommer en kylling. Jeg laver lige lidt mere poops. Så går han vist. Ja. Jeg tror, at jeg prøver at finde et andet gemmested, fordi der plejer altså at være mange stallen. Okay, hvis man shift-flyver, så låser man som om de er sådan gode dyr. Er det bare mig, eller er der et eller andet? Og jeg skal altså nok lægge link til den her, hvad hedder det nu? Testopack. Du kan også lægge IP til serveren. Jamen, det gør jeg også. Ja. Og jeg håber, at I vil subscribe og alt det til kanalen. Vi er jo lige begyndt. Så ja. Hvordan kan der ikke nogen, der har set mig endnu? Det tænker jeg også. Hvor er du derhenne? Jeg har lige lavet mig til en gris. Nå, men jeg laver lige noget mere. Hvad var det for en lyd? Var det en gast, eller hvad?
Og hvad skal vi tage bag? Skal vi tage Skywars eller et andet? Det tænker jeg. Ah! Ej, lidt billigt. Løb! Jeg tror også ikke, der har fået mig. Ah! Ej, jeg døde. Ej, wow, din hacker. Nå, skal vi gå ind på Skywars, eller skal vi spille den her rundt færdig? Okay, vi kan godt lige klippe ind til vi er inde på Skywars. Så er vi inde i næste game. Jeg har lige skiftet pack, og der skal nok være link til den her, men ikke til den anden, fordi jeg kan ikke finde linket, åbenbart. Ja, den der kommer ikke link til, men det går der til den der. Den kan jeg godt finde. Og det er sådan en Walkery pack på en måde. Det er i hvert fald rigtig nice. Jeg har en fixing godt til det. Jamen, jeg har selv en. Ja. Nej! Det der skulle du se. Det der skal du se i videoen, hvad jeg gjorde. Chris, der kommer en, gætter jeg på. Ja. Ja. Jamen, han faldt ud over. Ah, det gjorde han han anden også. Kom lige og hjælp. Ja, vi hopper lige ind i et bødeballespil. Så er vi inde i bødeballespil, ja. Der er Christoffer. Ja. Juhu. Ja, vi starter lige om lidt. Boom. Okay. Man kan lige wait på et eller andet. En Ghost var fuld. Ja. Ghost. Altså, hvis I ikke ved, hvad Ghost er, det er altså et spøgelse. Nå, hvor er du? Ja. Men der. Okay, jeg går lige til nat. Nej, det er mig, der kan det. Hvad er det? Ja, det er fordi, jeg ejer det. Det der net. Nej. Nej, det er det heller ikke. Nej, det er det heller ikke. Hvor er det henne? Det er fordi, du skal gå ind på det der plot time. Plot time. Og så skal det være 6. Ja. Eller prøv at tage den første. Det har jeg. Der sker ikke noget. Er det her det mørkeste? Det burde det ikke at være. Det der, nej, William, der var lige det mørkeste. Der. Ja, Okay, græsset, det skal være græs. okay, jeg laver lige min... Jeg tager lige en anden på, en fateful, fordi den er rigtig dårlig til at bygge. Prøv lige at skynde dig at putte græs af. Ja, jeg kører med 40 fps. Og jeg har fraps, sådan man kan se det. Sådan der. Ja, jeg ved godt, hvad græsset skal være. Hvor er græsset henne? Nå, jeg kan ikke finde det, så vi tager bare det her. Hvorfor er det ikke nightmare? Det er det da. Nej, det er jeg. Jo, med mig er det. Ej, nu gør du sådan der. Ikke med mig, lol. Mere fordi du har den pack på. Okay, vi lige så laver jeg sådan nogle jungle-træer. Så laver jeg sådan en gas på en måde heroppe. Undskyld, hvis jeg ikke er så god til at bygge. Ja, hvis vi ruller de 5 subs, ikke? Jeg tænker, at vi laver en giveaway eller et eller andet. Sådan en random subscriber, der kommer med, eller i en video eller et eller andet. Tænker du ikke også, at vi gør det, hvis vi får 5 subs? Det er godt det. Jeg tænker, at vi gør... Prøv lige at fjerne alt det her. Så vi starter nedefra, så bygger vi op. Fordi, prøv at se. Så
Hvad skal det forestille? Det skal være nede i bunden af spøgelset. Nå, og så kan vi bygge op af her i midten. Nemlig. Nej, fordi så bygger vi op af sådan her. Ja, Og så bygger vi også sådan lidt indad. Så skal det her være noget andet gulv jo. Fordi det er jo... Ja, det er jo lige meget, fordi det kommer jo ikke til at kigge ind i. Jamen, det her, det skal ikke være spøgelses. Det skal jo være skyggen. Nej, ja, skyggen. Nå, men det kommer jo ikke til at kigge ind i spøgelset, gør det? Nå, nej, men sådan... det her, det er skyggen. Nå, nej. Ej, det er jo dumt. Nå, jeg sætter det i stedet. Ja. Det bliver fandme et grimt spøgelse. Jamen, det var det, jeg tænkte. Så i midten, så kan vi fjerne alt det her herud. Så kan vi stykke... ja, nå. Jeg bygger mit eget spøgelse, så. Ja, jeg ved godt, hvad vi gør. Jeg har nemlig en smart idé. Det her, det er altid en vinder. Det har min fætter lært mig. I kan allerede gætte, hvad det er, kan I ikke? Hvad er det, Ville? Det får du se. Du kan tage helt ned fra bunden af. Bum, bum. Det her, det er altid en vinder. Munden er skæv, wow. Nu må den lige, er den ikke? Jo. Det her, det er altid en vinder. Det kan jeg altid godt sige. Nej, det er ikke vigtigt. Kan du se det nu? Det er altid en vinder, det der. Kan jeg Wow. bygge mit eget spøgelse? Ikke mere. Det er altid en vinder. Like videoen, hvis I godt kan lide smiley'er. Jeg tager lige et billede af min smiley. Like videoen, hvis I vil have et smiley igen. Eller, jeg skal lave et smiley igen, eller et eller andet, ja. Like, hvis I kan lide smiley. Og jeg vil tage ikke en like om der. Skal jeg skrive noget på skiltet? Nej, du skal ikke skrive noget. Jo, William. Hvad skulle du have skrevet? Hvorfor slettede du skiltet? Hvad skulle der stå? Så du det ikke engang? Det der, det er ikke en vinder. Dem her, de er pæne. Jeg giver OK. Jeg giver dem på. De er pæne. De er fine og gode på. Det er en gas. Nej, poop. Nej, jeg kom til at give den super poop. Ej. Og hvis man giver super poop, så mister man 5 point. Nej, ja, minuspoint. 5 minuspoint, tror jeg nok, det var. Ej. Wow. Ja, den er sjov. Den der kan jeg godt huske for et spil. Ja, det er Pac-Man. Ja. Wow. Det er poop. Legendary! Jeg har ikke trykket på Legendary, men... Ja, Legendary. Poop, det der ligner en
Play Store, hvis I spiller Pokémon Go. Det der, Yeah. det her, ja. Like for Smiley. Like for Smiley. Nej, ikke like for Smiley. Giv den gode karakter for Smiley. Ej, jeg glemte at stemme på den der før. Hvad er det med spøgelser at gøre? Nå, de klæder sig ud som Halloween. Nå, ej, så kommer de til at give poop. Jeg kan ikke på. Ups. Poop? Ja. Poop. Ja, poop. Vi kom på 11. plads. Du 11. Den her gav jeg poop. Så skal vi til at runde videoen af? Ja. Vi skal bare lige ud for dem først. Så kommer du i lobbyen. Der, hvad for en lobby er du i? Vi er i den samme. 14. Der er du. Okay. Kom her hen. Tak fordi I så med på videoen. Husk at subscribe, like og kommentere. Og bare fortsæt god dag. Hej hej!